aften YouTube. I dag filmer vi endelig Picofjell. Jeg tror sgu ikke, jeg er særlig meget bedre, fordi vi begynder at lægge, når jeg filmer. Men ved du hvad? Nu ser vi til, hvordan det går. Vi tager bare lige hurtigt en runde, det er bare test. Kom nu, mand, videre. Han er shotter der, ikke? Og han er mega OP, kan jeg sige. Men. Okay, jeg prøver. Kom nu videre, jeg løb. Nej. Jeg er sgu ikke særlig god. Oh yeah. Jeg mistede noget liv. Det er godt nok også svært noget lækker. Det hækker. Okay, nu prøver vi igen. Bombe! Okay, sådan der. Så kaster vi den. Der er man Jerome de Gunon. Der er man Big Mo. Jeg dør. Jeg ringer efter politiet. Siger jeg er profil pædofil. Nej, det gør ikke det der, mand. Hvor dårlig er jeg lige. Jeg tror snart ikke, hvad mændene af banen her mere. Men der er lidt mere. Det er så skrækkeligt. Hvad det der for noget var? Yippie! Nå. Så går vi ind på Minecraft. Sådan rent faktisk. Som du kan se, er det faktisk kun Niklas, der er inde, og det er også ham, jeg taler med. Siger hej igen, Niklas. Hej. Se, det var så ham der. Nå, nej, jeg har ikke nogen bue. Det er fuck, det er. Kender du en god server? Nej. Nå. Hvordan er du egentlig blevet moderator? Det gør jeg, fordi jeg kender Onen rigtig godt. Tror jeg. Og fordi jeg skrev også en ansøgning til ham. Plus han er den bedste owner ever. Det må du give mig ret i, godt, Niklas? Ja. Der er ingen, der bedre ham. Altså, hvem snakker vi om? Vi kunne cool. Owneren inde på MT. Best owner ever. Det var always a smee PvP, var. Det var det så. Og ham der, ham der som, ikke ham der med i samtalen, men ham der som der skrev til mig, han kan ikke lide mig. Han hader mig. Bare fordi jeg hacker, altså hvad fuck er der galt med det? Ikke for noget, jeg ikke hacker. Jeg har aldrig fået en ven der, som der er hacker. Okay, jeg er også hacker, så ved du. Okay. Okay, jeg er også hacker, så ved du det. Hvad for en slags hack? Jeg kan alt muligt. Det virker nok lidt åndssvært at sige til YouTube, fordi så hvis vi kun have licensninger, så bliver det bandet. Men altså, okay. Jeg bliver nødt til at sige sandheden til Viggo Kuhn, man kan ikke holde noget hemmeligt for ham. Hvad for en server? Han ved ikke, at jeg synes, han er en spidser. Hvad? Han ved ikke, hvad jeg synes om ham. Jeg synes i hvert fald bare, at det er den bedste server. Ja. Nej, jeg glemte, at jeg stadig filmer. Vi må håbe, Viggo Kuhn han ikke ser ham, fordi så bliver jeg tror måske, han bliver lidt sur. Ja, jeg tror ikke, han bliver sur. Måske ikke.
Og der er Det server. var bare lige, Og der er det server. var bare lige fordi, han bandede mig. Hvad? Det var bare lige fordi, han bandede mig en dag. Ja, jeg er også blevet bandet mange gange, fordi jeg leger idiot inde på en server. Altså, en prins. Hallo. Okay, nu laver jeg lige den her. Hans IP er M C punktum craft hero punktum E S. Bare lige at skrive det også ned i beskrivelsen. Ej, kæft. Men jeg synes, det er ramme det. Oh yeah. Nej, mis mig. Til den der, ikke? Dem her personer, de taler simpelthen så grimt. Det kan man altså ikke undgå. Folk. Nå, skal vi bare sige farvel? Prøv at se. Okay, så siger jeg starter med at sige farvel. Vi ses, YouTube! Så er det din tur, kom så. Ses.